Så har vi modtaget en stor pakke her fra OnePlus, og det er naturligvis den nye OnePlus 3, der netop er blevet lanceret. Det er en noget særpræget kasse, den er i hvert fald kæmpestor. Lad os lige prøve at se, hvordan en sådan mobilkasse normalt ser ud, når vi får telefoner til test. Så der er, som I kan se, så er der en verden til forskel på størrelsen. Og jeg bliver meget overrasket over, hvis den her kasse viser sig at være den kasse, som alle får. Så må ikke det her det er sådan en speciel testudgave. Men lad os prøve at se, hvad det egentlig er inde i kassen. Der følger nemlig en del ting med i den nye, til den nye OnePlus 3. Og vi starter lige her stille og roligt. Det er det, som OnePlus de kalder for en dash charge. Det er sådan en hurtig lynoplader, der betyder, at man kan lade op på telefonen op fra 0 til 60% på 30 minutter. Så det går altså lynende hurtigt. Lad os lige prøve at se, hvordan den ser ud herinde. Og der er også en biloplader med, kan jeg se. Der er sådan en lille sag her, meget pænt pakket ind. Skal vi se, om vi kan få den her ud herfra. Det er til bilen. Meget fint. Og så er der kablet her til lynopladningen. Yes, det var det. Lad os se, hvad der ellers er inde i kassen her. Næste godbid, det er en række covers. Og jeg tror, normalt så vil der kun følge et cover med. Men da det er sådan et testeksemplar, så ryger der altså en... der er kommet fem covers her, eller covers her i forskellige materialer og design. Der er noget bambus og træ og plastik og så videre. Ja, spændende. Hvad er der så mere inde i kassen, i den her enorme kasse? Er det telefonen, der ligger herinde? Det er det nok. Lad os lige prøve at se, om vi kan få den her lukket op. Sådan skal det være. Skal vi lige se. OnePlus 3. Den er god nok. Her ligger den så. Yes. Stor telefon. Den er, har faktisk design, der minder ret meget om både iPhone 6S og også nye HTC. Skærmen, skal vi tage det kort. Skærmen er 5,5 tommer, fuld HD. Og kameraet er på 16 megapixel med blænde 2,0. Og det unikke ved den her telefon, det er selvfølgelig, at den har hele 6 GB RAM. Det bliver spændende at se, om vi kan opleve noget i praksis, om vi får noget ud af det, at der er så mange GB RAM med. Og ellers er det en Snapdragon 820-processor, der sidder i, så der burde være fuld skrald på den her telefon. Og ja, den er pæn. Flot lavet, men som sagt, så ja, den ligner ret meget en iPhone 6S og en HTC 10. Men det vender vi tilbage til, når vi skal til at teste den lidt nærmere. Lad os prøve at se, om der gemmer sig endnu mere. Det er jo en kæmpe kasse, det er sådan lidt ligesom i Star Wars introen. Den bliver bare ved og ved og ved. Der er noget herinde også. Skal vi se, hvad det kunne være. Aha. Det er... Loop VR, altså det her headset, som man kan bruge til at se lanceringen med, der jo var i går. Og skal vi lige få den pakket op? Se om vi kan. Jeg har pakket godt ind her. Så fik vi hul. Vi prøver at se her. Der er nogen, der har testet headset allerede, og de er ikke sådan vildt imponerede. Og det skulle vist mest være sådan en slags gimmick, der blev brugt her til lanceringen. Og jeg tager den lige ud af billedet her, så jeg lige bedre kan komme til. Sådan. Upti. Og der er selvfølgelig pakket endnu mere ind her. Så er det ved at være der. Sådan her. Det minder rimelig meget om Galaxy VR headset. Og nu skal vi have det prøvet og have sat telefonen i og se hvordan det fungerer. Cool, men det var altså det, der var med. Der var headset, der var en til lynopladning, og også til bilen opladeren. Skal vi lige gøre lidt mere plads her. Der var en række covers i forskellige designs. Og så var der selvfølgelig telefonen.
Yes, vi glæder os til at kigge nærmere på den her telefon, og du kan selvfølgelig læse en stor test, også videotest af den her på mobilen nu, lidt senere i løbet af ugen eller i starten af næste uge. Hej.